Når jeg går fra denne verden i en grav, begrav mig. På en steppe bred og mægtig i mit land Ukraine, for at jeg de høje bjerge, dale og vindmøller kan klart se og høre, hvordan Dnepr brøler. Først når sorte hav modtager blodet af alle fjender fra Ukraine, dør jeg. Dale, sletter, bjerge, alt forlader jeg og farer op til selve Gud jeg. Bed til Gud, men indtil da kender ingen Gud jeg. Så begrav mig og gør oprør, lænkerne riv sønder, dræb de onde fjender jeres, og bliv frie bønder. Når der bliver en ny familie, hvor alle fri kan være, glem nu ej til mig at skænke milde ord og kære.